Antigua, Guatemala. En meget, meget smuk tidlig morgen ved 7-tiden. Det er et rigtig godt tidspunkt at gå sig en morgentur på her og nyde morgenlyset på de tre vulkaner, som omkranser byen. Og man kan gå op på dem alle tre. Der er masser af turudbydere i byen, der tilbyder guidede vandreture op på toppen af Acatenango, som er 3900 meter over havet. Det er i hvert fald en by, hvor der sker en masse for turister.